på det her billede. Det er meget tydeligt. Men derudover så er der overvejende gyldne farver. Børnene har gyldne, gule kjoler på og røde kjoler på. Der er lige et enkelt barn, der skiller sig ud med sådan en blå lille kjole, men det har vi ikke valgt at lægge en stor betydning i. Og der er en del rumvirkning i billedet. Vi har sagt, at forgrunden det er det, der vi har her, og så mellemgrunden, det bliver ligesom børnene, og det område, de er i, og så baggrunden, det er jo så alle træerne, og det sidste er manden heromme. Og så er der lidt former. Børnene her danner en trekant, som peger videre på de andre børn. Deres trekant danner sig ind i skid, men hunden kigger til gengæld over mod manden herovre bagved. Ja. Altså, der konklusionen, det er bare, at vi blev enige om, at det er en hyldest til den danske natur. Og til, altså, på den måde så er det så også en hyldest til det familieliv, der foregår, og til den harmoni, der er, og til, altså, til børn, og til borgerskab, og til familieliv, og til det skønne i hverdagen. For det skal jo ligne det her, det er i hverdagssituation, at børnene er ude og hygge sig i skoven.